Alle stiger op, når vi kommer til afslutningen ud til håndbold, så er klar til DM-finale mod København håndbold. Stor forløsning og stor lettelse selvfølgelig også hos det her ude til hold. De har jo godt kunne mærke presset som favoritter. Alle har sagt det. De vil bare ikke selv tale om det. Nej, men det er jo klart med den perlerække af dygtige håndboldspillere, de har fået samlet her i Odense, så har vi jo alle sammen haft store forventninger. Der har været bump på vejen. De startede katastrofalt turneringen. De havde store problemer efter VM-pausen i december. Men jeg synes, formkurmet er opadgående. Men Peter, København og ude til håndbold, du ser over hele sæsonen, er det de rigtige finalister, der står der? Jamen, det må vi sige. Nummer 1 og 2 i grundspillet, det er jo de fuldstændig rigtige finalister. Og altså også dem, der nu har kvalificeret sig til finalen, så derfor så er det jo de helt rigtige. Sandro med kindkys og krammer til tidligere holdkammerater. Hun har prøvet at stå i en DM-finale med Signe Esbjerg. Nu står hun der sammen med Jan Pytlick og ude til håndbold. Ja, Jan Pytlick, du tør lige sveden af panden. Puster du lettet ud efter det her? Ja, det gør jeg selvfølgelig. Altså, det er fuldstændig fantastisk at være i finalen. Der er altid lidt ekstra tryk på, når det er, man spiller mod et hold, som har mistet så mange folk, og man er kæmpe favorit, og man skal kunne vinde på hjemmebane. Så er der altid så lidt mere pres på. Så der var mere at tabe og knap så meget at vinde, måske, eller hvad? Ja, helt klart. Altså, en stor cadeau til Esbjerg med de ressourcer, de har. Presser de også jo langt hen ad vejen, så men, det var lige rart, vi kunne trække fra. Hvad siger du til København i finalen? De har jo ikke den bedste historik mod dem i den her sæson. Et stort nederlag og en uafgjort. Ja, men det er jo et fantastisk hold i København. De har jo vist stor stabilitet og sådan noget, men jeg siger, hvis vi kan spille helt på toppen, så kan vi også stå i København. Nu vil jeg nyde det. Vores målsætning var at komme i top 4, det var vi, og så er vi gerne i finalen, og det er vi. Så må vi tage den derfra. Tillykke med det. Tak. Jeg skal videre til en, som måske også puster ud på en lidt anden måde. Sandra Toft, det synes som om tanken var ved at være tøm for jer. Hvordan føles det? Nej, det vil jeg ikke. Selvfølgelig, når vi mister spiller nummer 8. Så er der ikke så mange flere tangenter at spille på, og vi bliver jo trætte. Men Odense, de spiller fint i dag, men det er også os, der ikke holder vores aftaler. Vores chance var i tirsdags. Er du ked af det? Hvorfor? Det er ikke noget at sige til, at Sandra Toft er ked af, at hun ikke skal spille DM-finale. Katrine Heildal, Sandra Toft græder over, at hun ikke skal spille finale. Du græder næsten også over at skulle spille finale. Hvordan har du det? Jeg har det fantastisk. Det her, det var, hvad jeg gik efter, dengang jeg skrev under moden, så at vi står her i sæson 1, det er fuldstændig fantastisk. Puster du også lidt lettet ud nu? Ja, der har selvfølgelig været et kæmpe pres på os, da vi taber på hjemmebane med 7 mål. Der er vi selvfølgelig lidt nede, og folk de snakker rigtig meget om, at vi er favoritter. Så jeg synes bare, det er mega stort, at vi går ud og vinder i Esbjerg, og så vinder vi klart på hjemmebane. Det er fantastisk. Er I så blevet bedre til at være favoritter nu? Jeg synes egentlig, vi har været okay til det igennem store dele af sæsonen, men det er klart, at vi er lidt bedre rustet efter at have spillet den første kamp hjemme og spillet lidt nærmere af. Tillykke med det. Og Stine Jørgensen, tillykke med DM-finalepladsen. Der blev virkelig jublet, når I scorede i dag. Hvorfor var der ekstra på spil for jer, sådan rent mentalt? Om der var ekstra på spil? Sådan mentalt, det så sådan ud. Altså, da vi spiller om en finale, så jeg vil sige, der var en del på spil. Hvorfor var det nødvendigt for jer sådan at juble lidt ekstra i dag? Det gjorde I måske ikke? Jamen, fordi det spiller en finale, så giver det helt sig selv. Var I presset sådan rent mentalt efter den første kamp her for en uge siden? Ja, det synes jeg, vi var. Vi fik ikke lige den start, vi ønskede på den første semifinale. Men så må man også bare sige, at når man spiller sådan nogle kampe her, så er der meget nerve på. Og vi har alligevel, inklusive mig selv, som ikke leverer i de to første kampe. Altså, en del spillere, som ikke har stået i de her situationer før. Så det var en god erfaring for os i hvert fald at lære det med at spille under gevaldigt tryk. Det synes jeg så, vi håndterede godt i de to sidste kampe. Og du kom også selv bedre i gang, måske bedst af alle her i den sidste halvleg af de her semifinaler. Hvad tænker du om de tre semifinaler fra din egen side? For hvad? Fra din egen side. Hvad tænker du om de her tre semifinaler? Jamen, det vigtigste alt for mig, det er, at vi er i finalen, og det er jeg super, super stolt over. Det har krævet hårdt arbejde, og det var et mål, vi satte os fra starten af. Så ja, jeg er glad for, at vi er i en finale, så er jeg fuldstændig glad med, hvordan jeg spillede. Så nu er der kun lige det sidste skridt. Og der skal I møde København. Held og lykke med det. Tak for det.